halvere selskabsskatten, få skatten ned på maks 40% osv. Det kan man gøre på følgende måde. 1. Fjern efterløn. 17 milliarder kroner. 85% af dem går på efterløn, de har ikke noget problem helbredsmæssigt overhovedet. De går bare på ferie. Min farfar, som var lidt konservativ, da min storebror, han var færdig med gymnasiet, havde slæbt sig igennem 3 år, havde fået 7,5 i gennemsnit, og syntes, nu havde han gjort det godt for nationen, nu skulle han have en belønning, han skulle have et år på ryggen. På bistandshjælp. Så kiggede min far på ham i øjnene, den her lidt konservative type, løftede hånden og rystede den en lille smule. Det gør du ikke. Du går ikke ned og hæver af fællesskabets kasse, hvis du kan klare dig selv. Ud og finde dig et jobknægt. Og min storebror, han kiggede på hånden, og så gik han ud og fandt sig et job. Og det kan man godt tillade sig at gå ud og sige allerede nu til folk, der er 59, 58, 57, 56, 55. Det gør du ikke. Du går ikke på efterløn, hvis du kan beholde dit job. Hvis du har et job, så gør du det. Så væk med efterløn, det giver 17 milliarder kroner. Også selvom der stadigvæk skal være en mulighed for folk, som har nedslidning til at gå på pension. Det skal der selvfølgelig være.